God's good. Jeg tager nettet. Nå, stille og roligt. Åh, den er stor, mand. Stille og roligt, stille og roligt. Den er, øj, den er rigtig stor, Olli. Yes. Åh. Prøv lige at se. Det hedder med en flot torsk. Wow, den er stor. Og fed og tyk. Hold lige. Prøv at se, om jeg kan få krogen ud på den, så kan du kaste den igen med det samme. Øj, se her. Den spyttede lige sådan en lille... Ui. En lille hundestejler. Ej, vi fik en lille hundestejler med. Jeg tænker lige at kaste den i vandet. Den spyttede lige en hundestejler ud. Den kaster lige ud i vandet. Oh. Så er der nogle andre, der kan spise den. Hvad sker der her? Woo. Så, her er du klar igen. Prøv at jule lidt ind. Sådan. Flot. Skal jeg bare lige til.